Hej alle sammen. Velkommen til Tolle Volle og velkommen til vin. Til en super sød pandebåndsvejledning. Jeg viser jer det hele super simpelt og nemt i dag. I faste masker, super kompakt viklet. I virkelig smuk, farverig uld, også ret hurtigt lavet med en gummibold. Stor hæklenål og hvordan det nøjagtigt går og hvilken rolle jeg naturligvis har brugt, der her er så super flot strålende, viser jeg jer selvfølgelig nu. Meget, meget sjov. Derinde i dag igen ud fra Teddy Neon Party Garn 100 gram, 46 meter løblængde, så virkelig ret kort. Og vi har det her til 3 euro, 7'er til 8'er nåle. Jeg vil faktisk tage de 8'er, så den større variant. 100% polyakryl og det hele super skarp. I neonfarverne, som navnet også antyder, jeg vil lave et pandebånd ud af det. Det er super praktisk med et målebånd. Bare måle hovedomkredsen en gang. Jeg har faktisk også en her, hvor man kan måle direkte i cirklen. Det vil blive fastgjort her. De første 6 cm mangler her. Man skal altid være forsigtig, når man bruger det på denne måde. Det er praktisk, og du kan trække det så stort. Og så kan man bare her med knappen strammet og har det lige i den størrelse, man har brug for, når man sætter det på hovedet. Super sød. Jeg vil nu måle omkredsen af hovedet. Hækle omkring 64 cm. Med pandebånd kan du altid gøre det hele lidt mindre, så det sidder også hurtigere. Dejligt stramt, min skat, og man skal bare ikke sådan. Så hvad gør vi? Jeg starter først. Jeg kan faktisk lade halskæden være på. Jeg får først midten ud her. Lad os se. Haha, der er det. Og det er ikke midten, det er tråden udefra. Der har jeg haft uheld engang. Lad os se. Ellers så hækler jeg knappen fra ydersiden. Denne gang hækles fra ydersiden. Fungerer selvfølgelig også, når jeg ændrer mig. Ja, Og så går det løs med en luftmaskerkæde. Jeg tror, at 5-6 luftvask vil være nok. 1, 2, 3. Vi ses. 5-6. Så du kan se, det bliver allerede meget bredt. Det er selvfølgelig den højde, der ligger ved hovedet. Jeg har nu taget 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg tager en mere for højden, så nu har jeg 7 luftmasker hæklet og går nu ind i luftmasken før det igen. Og hækler der en fast masker ind. Så jeg tager tråden en gang igennem, tager tråden igen og trækker den igennem. Så hent tråden igen og udfør. Kan du lide det? Og så hækler jeg det i faste masker en gang til enden igen, eller til begyndelsen. Og ja, jeg startede det jo med en luftmaskerække. Det bedste snacking er bevogtet. Så tager jeg igen en luftmasker, drejer det hele rundt og klikker nu fra den modsatte side tilbage. Det betyder, at jeg dupper det på mig. Det er masken. Lille fast maske til halvdelen. Nu. Ellers er tut. 5 og nummer 6. Det skal siges, det fungerer godt, men jeg vil helt sikkert. Jeg ønsker jer alle en sjov tid med at efterligne, og indtil næste gang. Det er nu ret godt for pandebåndet. Det bliver meget kompakt med det, men det kunne også være roligt for ulden. Det kunne det være en tier hæklenål. Du har lige set, hvordan jeg glider. Det er allerede ret kompakt. Det samme på den anden side. Og
så er jeg her allerede ved min sidste faste masker. Altid 6 faste masker. PR-række. Du kan se, det hele bliver super farverigt og rigtig flot neonlysende. Jeg hækler dette lidt mere og giver dig en opdatering om lidt. Jeg tror, vi ser hinanden igen efter omkring 20 cm. Og tid til at bemærke dig. Flut, som det hele. Her er i øvrigt udkastknappen. Opfører sig i øjeblikket sådan fra centimeterne. Fordi det faktisk ikke starter ved 0, men ved 6 starter jeg faktisk med at måle her nu ved 10, og vi har her i, mange tak, farvel, sidde og tegne, har allerede skubbet 5 pant her, og her, du ser, jeg starter igen med 10 cm her ved målingen. Det går altid rundt her over, og jeg var han omkring 31 cm ankommet. Så god øjenmåling fra mig. Så det er faktisk omkring 20 cm, der har mødt mig imellem. Det, der er ret interessant, er, at vi har lidt color pulling effekt herinde. Så det går altid sådan diagonalt det grønne herop mellem det orange med pink i Mama Ice har. Det er for stærkt, så vi har ikke et komplet ternmønster eller lignende herinde. Men nogle strukturer begynder at danne sig meget sødt, og jeg har nu cirka det dobbelt form her. Jeg har lige fjernet CE-mærket, fordi jeg faktisk hækler udefra. Nøglen ruller lidt rundt her. Og jeg hakker nu videre faste masker. Og her er jeg nu igen med den næste opdatering, og vi måler lige. Som sagt starter jeg igen ved 10 cm her. Og for faktisk at opnå den længde, jeg ønsker, har jeg brug for lidt mere end 60 cm. Jeg er præcis ved 60. Det betyder, at jeg laver en ekstra række ovenpå. Og tager jeg der nu igen med, og så er jeg faktisk på den længde, jeg vil have. Så jeg har hæklet 6 i en række igen her. Kommer her. Prøv igen. Luftmaske på. Jeg drejer det, og så hækles der tilbage. Farvel. 5 nummer. Vi har nu længden, jeg ønskede, lidt mere end 50 cm. Og nu lægger jeg begge sider sammen. For at gøre det, så lægger jeg det sådan her. Og at jeg her er på den rigtige side af arbejdstråden. Forresten er der ikke meget rullet tilbage. Meget godt beregnet. Og tager så også en luftmaske. Du bliver derefter stukket over det, og jeg hækler det hele sammen. Ganske enkelt og simpelt stik herover. Og derefter flytte en gang per søm og bare samle dem. Her ser man igen det hele meget kompakt, meget tæt. Og så den sidste maske igen. Undertekster af Stephanie Geiges. Her en gang igennem, her har vi en sammenlægning. Og Mroda, og du ligger lige inde ved pandebåndet. Jeg trækker her løkken, som jeg lige har en gang stort, så det hele ikke kan glide ud. Jeg forkorter tråden. Træk det helt ud. Jeg har både ende og begyndelse liggende her. Og jeg kan nu super praktisk forbinde dem. Det kan selvfølgelig også være, at de ligger på forskellige sider, så kan man selvfølgelig ikke gøre det. Så bliver de bare halveret helt normalt. Så her er det sammenhæklet område. Begyndelsen og slutningen bliver stadig syet. Jeg vender det hele nu engang på den anden side. Jeg har besluttet til en runde. Og her er det netop sømmen, der selvfølgelig kommer nærmere håndpepperen. Næsten ikke mærkbar. Åh, endnu en blå. Og med det er pandebåndet færdigt. Hvad man naturligvis, altså hvad man under alle omstændigheder kan se,
tæt. Min hånd ser virkelig ikke ud til at komme igennem her, så der er ingen huller. Hele virkelig igennem det. Varme godt, og jeg håber selvfølgelig, I kunne lide vejledningen igen og havde det sjovt, hvis det er sådan tommelfinger op, efterlade, abonnere og aktivere klokken. Og vi ses igen næste gang snart. Hule ul indtil da. Farvel.